Okay, Brygman. Lift off. Så kører vi sgu. David, velkommen ombord. Tak for det. Jeg har faktisk glædet mig helt vildt til den her snak. Det har jeg også. Vi er jo på sådan en lille road trip, forstået på den måde, at målet er at snakke med en fodbolddirektør. Det blev så Thomas Bælum. En ung fodboldspiller, det blev Jonas Wind. En træner, det blev dig. Og så en fodboldlegende, kalder vi ham i hvert fald. Det bliver ikke mig. det bliver faktisk Thomas Helveg, der får den ærefulde titel. Og så har jeg som udgangspunkt tre sådan hovedemner, som jeg håber, vi kan komme omkring. Det er sådan byen, bolden og mennesket. Mennesket i dag, det blev så dig. Og det har jeg i virkeligheden en lille smule mere forstand på end fodbold. Så jeg håber, at selvom du er nordjyde, også godt vil tune lidt ind på mennesket, David, i løbet af snakken. Det skal vi nok. Det er jeg glad for. Og så har det jo dig og ikke mig, der har boet i Aarhus i snart 3 år, så jeg tænker, at du fortæller mig, om jeg skal dreje til højre eller venstre. Men her. Jeg tænker egentlig, at vi starter med at køre til højre. Ja. Er det ikke rigtigt, det er 3 år siden? Jo, det er faktisk 3 år siden nu, tror jeg. Så det er jo... Der er sket lidt på de 3 år, ikke? Ja. Man kan vel også godt være så flot at sige, at der er sket meget, kan man ikke? Jo, det kan man også. Men ja. Det er, tiden er gået vanvittigt hurtigt. Altså, det er helt utroligt, så hurtigt tiden er gået. Er det et tegn på, at du har det godt? Jeg ved sgu ikke. Nå. Jo, jeg har det godt, det ved jeg, jeg har. Men tiden, den går hurtigt også, når der sker meget, og der sker altså meget her. Der sker rigtig meget her. Men det kan du vel også godt lide, kan du ikke? Jo. Det er det er der ingen tvivl om, at det er fantastisk med noget action. Og det, hver dag her, det er jo et eventyr i sig selv. Så det trives jeg rigtig godt med. Nu kører vi forbi stadion. Ja. Hvis folk ikke kan se det. Ja. Det er jo et smukt, smukt område. Ja, det er det. Jeg har faktisk gået her en enkelt gang før, det er jeg fuldstændig enig med dig i. Og er det ikke noget med, at I skal have et nyt? Jo. Nå? Man skal træde lidt sådan varsomt, tror jeg, ja. Med at sige noget. Nå. Anden, at der kommer en ny stadion på et tidspunkt nu, og det er jo fantastisk, men jeg håber ikke, der går alt for lang tid, før det står klar. Er det ikke noget med lidt Salling-støtte og sådan noget, synes jeg, har hørt? Flot opbakning, ja, fra Henrik Lind og Salling-fonden, og det er dejligt, at vi også som Aarhus, også som by, kan vise lidt muskler en gang imellem. Så det var dejligt. Hvorfor sagde du egentlig ja til AGF for 3 år siden? Fordi alle, jeg talte med, de frarådede mig, siger jeg. Jeg fik en god, jeg havde en god fornemmelse på PC, og det er altid sådan, når man er på vej frem som træner, så bliver man altid, så er det altid dejligt, når der er nogen, der synes, det er en god idé, at det vil være fint, hvis man kommer og træner deres klub. Og det er klart, man bliver lidt smider til at starte med. Men AGF, det er sådan en helt speciel størrelse, som bare er vildt fedt. Ja, det var svært. Og det var det her med, at der ikke var så mange, der havde lykkes med AGF før. Og der var jo virkelig, det var virkelig svære tider på det tidspunkt. Men det var den udfordring, som tiltalte mig. Var det den der fornemmelse af, at det var sådan en sovende kæmpe, der skulle vækkes, eller kilde sig lidt på maven, og så kunne der ske mirakler, eller hvad? Ja, men det er jo alle de der almindelige floster der, men det er godt nok lang tid, den kæmpe har sovet, så hvis man sover i så lang tid, men ja. Så det var vel lige postgang, før man slukkede for respiratoren. Men er det det, der tænder dig? Altså, det kunne jeg godt lide. Ja. Det kunne jeg godt lide. Og det er også det, der motiverer mig. Altså, ja, der skal et eller andet. Jeg skal også motivere sig noget.
Jeg har faktisk rigtig meget behov for at blive motiveret af noget. Og det er... Der er det bare dejligt at blive motiveret af en sådan en by, der er så stor som den her, og som samtidig også har en stor fangruppe, og der er interessen for AGF er jo gigantisk. Så det er alt det, der gjorde, at det var et forholdsvis nemt valg for mig at sige ja til. Hvordan kan man egentlig mærke det der med, at der er den der, det der vanvittige fundament, der på en eller anden måde bare lige skal shakes lidt, eller ikke bare lige, men som var der? Altså hvordan, i forhold til Lyngby for eksempel, hvor du var lige før, som jo var sådan et in-between alle mulige andre klubber? Det er jo lidt det der med, når... Altså... Her, der kan vi... For det første, bare sådan en simpel ting som at fylde stadion. Altså, det har vi stadigvæk ikke gjort. Altså, det har vi gjort én gang i den tid, jeg har været her. Og det var med stor hjælp fra Aarhus Stiftstiden og en lokal forretning. Så det, vi har jo behov for... Vi kan stadig, selvom det går rigtig godt i Aarhus nu, så har vi jo ikke haft udsolgt på vores stadion i 2 kampe i træk. Så der er altid et nyt niveau, som man kan tage det til, og det er sådan set det, der jeg synes, der er fedt. Men der er vel ikke nogen, der har fyldt stadion i Danmark, hvis vi skal være helt ærlige, er der det? Selvom der er stærke fankulturer rundt omkring? Nej, men hvis vi synes, vi er så stor en klub, og vi er så fantastisk, så er det første sted, vi kan regne med, det sker, det er jo her. Og når hvis vi gør det godt, og holdet spiller godt, så tror jeg også på, at vi er det sted i Danmark, der kan fylde stadion. Det var jo også, jeg kan stadig ikke huske det. Det var jo sådan nærmest euforiske billeder her for et par måneder siden, ikke? Altså ind i midtbyen, og det var nærmest som om, at jeg havde vundet Champions League. Altså der blev, det var der, den der kraft, der lige blev forløst der, var det ikke det? Jo, det er det jo. Men det er jo sådan, jeg synes, for det første så er det fedt. Det er vildt fedt at være en del af, og det man skal også forstå, hvor lang tid, at... vores fans er blevet mobbet af de andre klubbers fans, og klubben er blevet latterliggjort på tv og alt muligt. Det er jo det, de er glade for. Så er de glade for, at vi vandt en medalje igen, og det skal de også have lov til. Så bliver det altid slået hen sådan fra de andre klubbers fans, som er det lige, når de har vundet Champions League. Jamen, du kan ikke fejre halvt jo. Hvis du fejrer noget, så fejrer du det helt jo. Jo, men du kan, altså, jeg kan ikke lade med at drage parallellen til for eksempel til FC Nordsjælland, ikke? Hvor der jo selv på en god sæson kommer 2.000 på stadion. Ja. Så der er jo et eller andet, som var her, ikke også? Jo, men det er jo det, der er, det er det, der er specielt ved AGF. Det er det, der er fedt ved AGF. Og det, der er fedt ved Aarhus, det er, at det er jo også fedt, et eller andet sted fedt, at vi, at det har været svært, altså. Det tror jeg også, det gør vores fans og sponsorer endnu gladere, at vi nu har et hold, der spiller bedre fodbold. At det ikke er noget, der sker så tit. Og så er det også at komme på en rigtig måde. Altså, vi er jo ikke... klubben er jo godt drevet i dag, og vi har en masse dygtige folk, som arbejder hårdt for det. Så. Blev du egentlig glad for bronzen? Eller skuffet over sølv? Manglende sølv? Altså, hvordan reagerede du der? Jamen, altså, det er jo sådan, som træner, der er det jo hele vejen derhen til, hvor man arbejder benhårdt, og sådan du til sidst, så får du et eller andet. Jeg tænkte mest på, at nu skal vi, for det første, lige vi fik medaljen, så vidste vi, at vi havde en kamp mod OB, som var... Vi var jo sindssygt uheldige, at tredjepladsen den ikke gav en direkte kvalifikation til Europa. Så vi skulle spille en kamp mod OB, og på det tidspunkt, der var det... Ja, det var ikke nogen behagelig kamp at spille. Og jeg var lidt usikker på, hvor vi var henne i hovedet, men heldigvis så viste spillerne jo, at de var et godt sted, og vi spiller en rigtig god kamp og vinder den kamp også, og sikrer vores europæiske deltagelse. Og derefter kunne man så give lidt slip og fejre en god sæson, men... Det er jo tilfredsstillende, men det var mere at være nogle af de ting, der er sket undervejs.
at vi kom i top 6, som vi skulle for på alle mulige måder. At blive ved med at få folk til at tro på os, det var vigtigt. Vi har spillet nogle rigtig gode kampe undervejs. Og holdet har bare fundet et godt niveau. Så ja, jeg var glad mest på spillernes vegne og for klubbens vegne for de bronzemedaljer. På sådan en helt personlig plan, så vil jeg altid have det lidt svært ved at sådan fuldstændig euforisk fejre, at man bliver nummer 3 i noget som helst. Men det skal ikke gå ud over AGF og mine egne spillere. Men det er vel et lige så meget udtryk for, at der stadigvæk er en iboende sult, er det ikke? Altså i dig? Jo da, men også altså helt basalt, så er man jo med i noget for mig at sige, så er der et hold, der jubler, når en turnering er spillet, eller hvordan det er. Så er der et hold, der jubler, og så er der alle de andre jubler, der kommer der, de bliver... Vores, synes jeg, var ærlig og god, fordi vi har været væk så lang tid. Så ja, at vores fans jubler, det skal de have lov til, og det skal de også gøre. Men når nummer 1 er færdig med at juble, så hvis nummer 2 jubler for at blive nummer 2, og nummer 3 jubler for at blive nummer 3, nummer 4 jubler for at blive nummer 4, og nummer 12 og 13, de jubler for, at de har undgået nedrykning. Så, men det er jo den jubel, man nogle gange har, det, ud fra hvor man er henne som klub. Præcis. Men helt sådan for mig sådan konkurrence og hvordan man er som konkurrencemenneske, så er den eneste jul man egentlig er interesseret i, det er jo den første jul, jo. Men det er jo vel i virkeligheden hovedet på sømmen. Jeg kan jo huske, var det ikke Fischer, som lod sin medalje hænge, fordi det kun var fordi den kun var sølv. Altså jeg mener, det er vel fordi historiefortællingen derinde, den er, at den skal helst være guld, eller så er det ikke interessant. Og for jer var det vel første gang i mange år, så vidt jeg husker, der kom medalje om halsen i det hele taget, ikke? Jo da, men vi var vanvittigt glade for vores medaljer, ja. Og det er spillerne også. Det er også det, jeg siger, at jeg blander ikke de to ting sammen. Altså det skal ikke gå ud over, at mine spillere eller AGF, at jeg har svært ved at juble for en tredjeplads. Jeg er vanvittigt stolt, at vi lykkedes med at blive nummer 3 med AGF på baggrund af, hvad der har været. Men det, som jeg siger, som ud fra sådan rent, hvordan jeg er som konkurrencemenneske, så handler det ikke om at blive nummer 3. Kører ned til venstre her, så kommer vi ned til... Hvor kommer vi så hen? Så kommer vi ned til Moesgaard Museum. Åh ja. Der var sådan en... Jeg fik sådan en... sådan en refleksion efter, at jeg havde været ude at køre med Jonas Vind i sidste uge. Sidder der som 21-årig og virkede ufatteligt grounded i sig selv. Og sådan meget ydmyg. Så kunne jeg ikke lade mig at tænke på, og det blev jeg så enig med mig selv om, det ville jeg huske at spørge dig om, som måske det eneste, jeg på forhånd ville spørge dig om, det var, hvor du selv var i forhold til at være grounded som 21-årig. Fordi det var virkelig sådan en, den sad i mig bagefter, og jeg tænkte, hold da op. Fordi jeg selv spolede min egen film tilbage, og tænkte, hold da op, da jeg var 21, der var jeg i hvert fald et andet sted. Ja, men det er da heldigvis er sket, det er jo, at de unge mennesker i dag, de har jo en helt anden bevidsthed omkring tingene. Hvor jeg var henne, da jeg var 21, jeg var i hvert fald ikke grounded nogen steder, så det er der ikke en tvivl om. Hvor spillede du egentlig? Men jeg var ambitiøs. Jeg spillede i FCK på det tidspunkt. Så det er bare for mig en fornøjelse at se, hvad der er sket med. Og så kan vi, jeg tror vi alle sammen, jeg snakker tit med nogle af mine tidligere holdkammerater om, hvad i alverden det var, vi blev rundt og lavede. Det var både til, hvad vi gjorde uden for banen, men også hvad vi gjorde på banen. Altså, hvordan var det, vi trænede og sådan noget. Og der er jo bare sket meget. Men man bliver jo en del af det miljø, man vokser op i. Altså, Vi var vant til at se, at der var interviews fra landskampene, hvor de sad med en bajer og røg små i en omklædningsrum og sådan noget. Så man bliver jo en del af det miljø, man nu engang er en del af. Og der er det bare, der er der sket meget med professionaliseringen af fodbold. Og i dag er alle de unge spillere i dag, de er det er bare at optimere hele tiden. Så der kunne du godt mærke sådan generelt sult, altså blandt unge spillere i dag, og professionalisme, som
Som er et helt andet sted. Jamen, sulten er nok den samme, som vi havde. Mm. Vi havde bare slet ikke det samme miljø tilgængeligt, nej, som de har i dag. Ja. Ja, der er vel også et land, der kommer med fra... Altså, han har sagt rygsækken før det. Er der ikke det, som definerer, jo, men hvor målrettet man er? Tiden er. Hvordan er tiden? Det er klart, at nogen er jo ekstremt. Men alle de unge spillere, der i dag spiller på højt niveau, der er ikke nogen af dem, der ikke er 100% fokuseret. Det var bare, fordi jeg læste for ikke så længe siden, at 90% af Premier League-spillerne, de går personlig konkurs mindre end 5 år efter, de indstiller karrieren. Jamen, sådan nogle ting der, det vil du altid på det niveau der, hvor de er. Så jeg har selv været i England, så det overrasker ikke mig, at det er sådan. De fleste af dem kommer fra ingenting, og pludselig så får de en masse penge mellem hænderne, og de skal, der er forventet alt muligt fra deres omgivelser og deres familier og alle mulige ting. Men er det egentlig noget, som altså, som nu er du så træner, og der er selvfølgelig folk rundt om dig, og der er mange andre, der er ansvarlige for at løfte sådan et hold, både tænker jeg, mentalt og selvfølgelig også spillemæssigt og alt muligt andet. Men er det egentlig noget, som også fylder den der... Der er sgu også nogle værdier, der er vigtige at få med som spiller? Eller hvad, hvor meget? Det er vi jo meget bevidst om, også når vi går ud og signer spillere, at hvis det skal passe ind til den gruppe, vi har. Altså, hvad er det for nogle personlige... hvad er det for nogle personer, vi sætter sammen? Og kan vi forvente, at de fungerer? Altså hos os går vi meget op i, at vi skal sørge for at have den rigtige sammensætning af personer. Der må godt være nogen, der stikker lidt ud. Der må også godt være nogen, de andre synes, der er irriterende. Men det skal hele tiden balanceres. Så det er sådan et pustespil af brikker, der på en eller anden måde så giver en anden enhed til sidst? Eller... Ja, brækkerne skal passe, ja, sammen. Ja, det er jo et puslespil, der er blevet lagt undervejs. Nu når vi er lykkes med at have en god sæson, så kan vi jo sige, at det ser godt ud nu, men alle de ting, vi har forsøgt, og der har gjort, at vi har lært, hvordan vi skal sætte vores hold sammen, det er meget komplekst i forhold til kompetencer som spiller, men også som hvad det er for nogle personer, vi sætter sammen på holdet. Og der har vi jo fundet ud af, at det er ikke helt ligegyldigt, hos os i hvert fald. Så du kan virkelig godt finde på at fravælge en pisse dygtig fodboldspiller, hvis ikke det andet er med? Ja. Og gør det også en gang imellem? Ja, det gør jeg. Nu siger bare til, hvor vi skal. Ja, nu er vi jo smuk skov, kan jeg sige. Ja, det er fantastisk. Ja. Vi er på safari. Ja, det er vi faktisk. Er det, altså, hvor meget fylder fodbold i dit liv? Det fylder rigtig meget. Det er få timer i døgnet, jeg ikke tænker på fodbold. Så det er en del af mig. Det er en del af mig. Altså, det er ikke sådan, at jeg... Jeg gør ikke så meget andet. Altså, jeg er heller ikke sådan, at jeg har behov for at flygte fra det. Eller komme væk fra det og gøre noget andet og tænke på noget. Sådan. Det har jeg ikke, fordi det kan jeg uanset ikke. Så det er bare noget, der er med mig hele tiden. Det er en del af mig. Så det er heller ikke sådan, når jeg kører hjemmefra om morgenen og kører ned på Fredensvang, så er det heller ikke sådan, at jeg tænker, at nu kører jeg på arbejde. Altså, hvad tænker du så? Jeg tænker ikke. Det er jo en del af mig. Det er jo en del af min dag, at jeg gør det. Det er ikke sådan, at der er sådan et energi. Jeg har ikke sådan en batteri, og så kører jeg på arbejde, og så bliver der tømt bag energiet på batteriet, og så forsvinder jeg energien. Det gør den ikke, når jeg... Det er jo lige før, at den gør mere af det, hvis jeg skal ned og handle eller et eller andet. Ikke? Men er det ikke sådan så, at
altså, det ved jeg ikke, men sådan en søndag eller lørdag eller under pokker, man nu efterhånden spiller en Superliga-kamp, er det ikke sådan et, man bygger op til nærmest sådan, og så er der en klimaks, og det er selve kampen? Eller, jo. Ja. Og der er jeg også lidt, der er jeg nok også lidt, det der er jeg... Bare en solvand. Jeg er meget ekstrem, fordi det er kampen er, det er den dag, hvor jeg er mest på. Og det er der, hvor det er også, hvor jeg kan gøre have størst effekt på spillerne og folk omkring mig. Det er jo på kampdagen. Og jeg må ikke være, jeg må ikke have en, være lav på energi, eller det må ikke ske på kampdagen. Det kan godt være, det kan godt ske en dag i løbet af ugen, at jeg, men det sker aldrig på kampdag. Men der er vel også noget adrenalin, der hjælper dig på vej, hvis du endelig skulle have haft en... Det gør det. Men det handler også om at time sin egen energi, jo. Mm. Og der er ingen tvivl om, at når kampdagen kommer, så er det... Det er det, vi har trænet for hele ugen, og det vi har gjort klar til. Det er der, vi bliver målt og vejet. Og det er der, spillerne har mest behov for, at man træffer de rigtige beslutninger og siger de rigtige ting. Hvad så, hvis det ikke er gået, som du ligesom havde både sat dig selv og holdet op til? Altså, kan du godt finde ro bagefter? Eller er det slet ikke noget problem. Nå? Så man kan ikke, hvis man har tænkt sig at være fodboldtræner, så skal man jo ikke mærke efter, om man synes, det er fedt, når det går godt. Fordi det kommer til at gå godt nogle gange, og andre gange, så kommer det til at gå helt forfærdeligt. Og det er der, man skal finde ud af. Jeg har ikke noget imod, at vi taber en kamp en gang imellem. Fordi at der kan man hente noget energi også nogle gange. Og man kommer jo til at tabe en kamp, uanset om man har en god eller en dårlig sæson. Så når sæsonen starter, så skal man bare være klar til, at det kan godt være, at vi taber 7 eller 10 kampe. Men det handler ikke så meget om de 7 eller 10 kampe. Det handler om, hvad vi gør i de efterfølgende kampe, og hvordan vi håndterer de 7 eller 10 kampe. Så det er... Man må ikke gå ind til det med sådan en blåret håb om, at vi kommer til at vinde. Eller håb, vi vinder, eller... Sådan er fodbold, ikke? Det er... Der er jo to hold, der spiller mod hinanden hver gang. Så der er tre outcome. Man kan vinde, eller man kan spille udgjort, eller man kan tabe. Du skal kunne håndtere alle tre ting. Men er det ikke sådan den hvad skal man sige, kyniske, rationelle kalkyle, og så er der alle de der følelser, der pisser rundt i kroppen? Uanset om det har været godt eller skidt? Altså, jo, hvis man føler, det er ubehageligt at mislykkes. Jeg føler ikke, det er ubehageligt at mislykkes. Altså, hvis vi taber en kamp, det synes jeg synes ikke, det er ubehageligt. Er der en grund til? Nej. Jeg vil altid nogenlunde vide, hvorfor vi har tabt kampen, eller hvad der er gik galt i kampen. Det kan også godt være, hvis i fodbold, der kan du faktisk godt lykkes med alt, og så tabe alligevel. Mm. Og så kommer der alle de her fuldstændig vilde reaktioner, specielt når det er AGF, på at det er simpelthen for dårligt, og nu når det ikke deres målsætning, og nu er der nogen, der skal fyres. Altså, det er jo det, jeg kalder hele det der reality show, der kører omkring fodbolden, som er sådan styret kun af følelser. Mm. Og præferencer. Og med lidt penge også, eller hvad? Det kan du godt sige i forhold til, at der er nogen, der har købt nogle rettigheder og sådan noget. Og de må egentlig gøre ved produktet så stort set, hvad de har lyst til. Der kan man jo sige, at de skal jo have noget ud af de penge, de har givet ud. Og det betyder, at vi nogle gange er nødt til at stille op i sådan et teaterstykke. Og så er det bare sådan der. Men alle de ting er jo ikke noget jeg kan, det kan jeg jo ikke, det må jeg bare leve med, altså. Og det er ingen problem med at leve med heller, og jeg synes også langt hen ad vejen det er fedt, fordi det er også en del af det at være i det, det er jo at der kommer noget virak. Men det er jo ikke det jeg bruger ind imod mine spillere og sådan noget. De er nødt til at få at vide, hvad vi kan godt have tabt en kamp og lykkes med alt, og så er der sket noget som
tilfældigt. Det er klart, at vi er dårlige over tid. Vi kan lige holde her og kigge lidt, kan vi ikke det? Kan vi ikke det, ja. Altså, er vi dårlige over tid, så gør vi jo selvfølgelig noget ved det. Og vi følger også med alle de trends, der nogle gange er, men man må ikke lade sig styre af det der ubehagelige noget med at tabe en kamp. Så. Det er meget sjovt, David, fordi jeg har lagt mærke til nogle gange, når du står efter en kamp, uden at se, om jeg har vundet eller tabt. Og så er der jo såkaldte eksperter, som gerne vil stille dig alle mulige spørgsmål. Der ligner du ofte en, som bare godt kunne tænke dig at være et helt andet sted, end lige præcis at stå der og skulle udtale dig. Er det sådan, du har det? Nej, egentlig ikke. Altså, jeg har ikke noget imod at være der. Jeg ved som oftest, hvad de tænker og spørger mig om. Og det handler også om, at man er nødt til at give noget af sig selv, for det er også, altså vores egen fans ser det jo også og sådan noget, så det er... Jeg er ikke helt med... Altså, hvis jeg ligner en, der hellere vil være et andet sted, det er, ikke, det er i hvert fald ikke bevidst, at jeg ligner en, der ikke gider at stå der. Jeg gider godt at stå der, men at det måske ikke er så... At jeg er nogenlunde sådan samme humør hele tiden, det kan godt være det. Ja, jamen, det var det, jeg tænkte. Men, ja. Eller synes jeg så, eller... Har lagt mærke til agtigt, ikke? Ja. Men hvad, altså det der hoved der, som så er fyldt op med fodbold, det mister tiden, det er vel meget sundt at få det tømt en gang imellem. Kan det være bare at sidde her og kigge, uden at... Ja. Men det bliver ikke fyldt op af fodbold. Der kommer bare noget nyt ind hele tiden, for det ændrer sig jo helt hver uge, så er vi i en ny kontekst. Mm. Så det er jo, har vi tabt, har vi vundet, har vi spillet uafgjort. Skal vi møde nogen, der er gode, skal vi møde nogen, vi er bedre end, hvad skal vi? Hvor ligger vi hen i tabellen, hvad skal vi tage højde for, hvad kommer modstanderen med? Har de været gode, har de været dårlige? Har de karantæne? Mm. Altså, så det bliver bare skiftet ud hver uge. Mm. Men altså, ja, der må heller ikke sådan, det er jo ikke sådan, at jeg vil heller ikke sige, at jeg sidder og fylder, det ikke op, jeg fylder ikke den del af fodbolden, som er tung for mig, det er jo, kan man sige, for eksempel data og sådan noget. Det er jo nogle dygtige folk til lige at koge ned til mig, så det er til for mig at spise og bruge til noget. Mm. Så det er ikke sådan, at jeg selv sidder og hakker data, eller selv sidder og hakker filmklip og sådan nogle ting. Så det ville jeg synes ville være tungt. Mm. Der er en masse dygtige folk omkring mig, der ved, hvad jeg gerne vil have, og hvordan jeg gerne vil have bruge de forskellige ting, der er tilgængelige. Mm. Altså det er det, der understøtter dig, så det, der giver dig energi, det er det kød og blod, du har med at gøre hver dag. Nemlig. Mm. Hvordan er, altså jeg mener, nu er du lige pludselig... En person, som hele Aarhus kigger på. Hvordan har du det egentlig med det? Det har jeg det fint med. Altså for det første så, jeg tror godt, det kan være, hvis man aldrig er blevet genkendt på gaden, når man så pludselig er AGF-træner, så tror jeg det faktisk godt, det kan være lidt problematisk. Mm. Men uden at jeg... Se på mig selv som Michael Jackson, så er jeg jo blevet genkendt på gaden, også før jeg blev træner for AGF. Og, så det, der kommer, jeg vil faktisk sige, det er måske der, hvor du har størst gavn af, at du selv har spillet fodbold. Det er på det der med, at man er vant til, at folk kigger på en. Og det er nødvendigvis ikke nogen fordel at have spillet fodbold selv, når man skal være træner. Jeg mener stadig, at man har en langt bedre forudsætning for det ved at have spillet selv, men man kan godt blive en dygtig fodboldtræner, uden at spille selv. Mm. Men der hvor jeg synes, den er den største fordel, det ligger, det er den her med, at man er vant til at være i det offentlige søgelys. Mm. Og man også slapper af i det. Mm. Gør du det? Ja, det gør jeg. Mm. Mange år har du egentlig været træner nu? Jeg har snart været træner i 10 år. Tiden flyver.
Og det er din... Er det din fjerde klub som træner? Ja, det er min fjerde klub som cheftræner. Mm. Så... tiden går stærkt. Hvad er du blevet bedre til, synes du? Der er nogle ting, jeg bliver bedre til, men jeg vil stadigvæk sige, at min største styrke, da jeg havde min første trænerjob, det er også stadig min største styrke i dag, at de stærke punkter, jeg havde. Mm. Min største styrke er, at jeg har kunne tilpasse mig, kan man sige, det taktiske i de niveauer, jeg har taget. Jeg er gået fra 2. division i Norge til norsk tippeliga, til 1. division i Danmark, til dansk superliga. Og så har vi nu har vi spillet europæisk med så, nu kommer PTA trafik. Slukker vi lige, ikke? Jeg vil hellere høre på dig, så jeg kunne finde ud af det ellers. Det er fint. Den tilpasning af, hvordan jeg gerne vil spille fodbold, og erkendelsen af undervejs, at man skal være... Det hjælper ikke noget. Og jeg spillede jo helt anderledes fodbold i Norge, end jeg gjorde her. Og meget mere offensivt og meget mere boldbesiddende. Og da jeg kom til Danmark, og der fandt jeg ud af, at hvis man skal vinde, så er det nødt til at være god defensivt. Mm. Hvis du vil have succes som træner, så er det nødt til at være stærk defensivt. Mm. Så er det bare glemme det. Så det er... Det er jo så der, hvor man hele tiden ligger og skal balancere sit spil, hvad for nogle spillere har man. Men det har været det synes jeg, det er der, jeg har klart selvfølgelig også igennem, at det er fodbold. Når man er træner, så er det jo der, man hele tiden skal tilpasse sig. Så der har jeg lært meget. Men har du også, altså de her 10 år, giver det da også et eller andet ryg? Stød i forhold til, hvad du vil gå på kompromis med og ikke vil gå på kompromis med. Altså, kan du mærke, at der er nogle ting, der også gør dig stærkere? Sådan rent værdimæssigt, det siger, det er det her, eller så er det ikke? Ja, måske endda er det lidt den anden vej, hvor i starten, der er man meget bestemt på, hvad man vil, og man har nogle klart værdisæt, og jeg var meget sådan stringent, da jeg startede med at være træner, fordi at jeg godt vidste, at det er sådan, som jeg var som person, og hvis jeg skulle have nogen chance for at blive træner, så var jeg nødt til at vise, at jeg kunne strukturere et fodboldhold, at jeg kunne strukturere rammerne og hverdagen og alt det her. Så det, jeg egentlig oplever, det er, at efterhånden, som jeg er blevet bedre til at kende mig selv, så er jeg også blevet mere mig selv i den måde, og kan godt have nogle lidt skæve løsninger på nogle ting og sådan noget, og kan godt slappe lidt mere af, end jeg kunne i starten. Altså slappe lidt af i forhold til, at det ikke alt, der er lige vigtigt. Vi kan godt have nogle ting som i vores spil, som vi godt kan gå på lidt på kompromis med i forhold til, at alt bare er fuldstændig strammet op. Mm. Men det er vel også lidt profilafhængigt, er det ikke det der med at have, du skal have et stort råderum, eller måske et større råderum, eller et andet råderum end andre? Ja, jo bestemt. Mm. Men jeg tænkte også på, altså, hvis nu du en dag går ud af døren i AGF for sidste gang, det gør de fleste træner jo for sidste gang et eller andet sted, og så skal ind ad en ny dør, og så er der nogle ting, som du ved, det følger med pakken. Jo, helt bestemt. Altså, der er jo nogle ting, som man automatisk ville tage og blive ved med at gøre, ikke? Mm. Man udvikler sig hele tiden. Det er jo ikke bare sådan, at man er ikke færdig som cheftræner på noget tidspunkt. Du vil altid kunne blive lidt dygtigere til et eller andet. Fordi der er så mange beslutninger, der skal træffes hele tiden, at du... Og selv i en god sæson, så... Hvor man udefra set føler, at man er lykkes med alt, så er der en masse ting, jeg ærger mig over. Som vi enten har gjort, eller vi kunne have gjort bedre, eller... Det er en del af det, jo. Mm.
Der er jo lige noget, jeg skal huske og sige til dig. Det var Thomas Bælum, som jeg lovede at sige Onkel Toms hytte i 2003. Så sagde jeg, så behøver jeg ikke sige mere. Så kunne du godt fortsætte derfra. Ved du, hvad han mener? Ja, men jeg tror, jeg har en... Jeg tror, jeg har en idé om det. Altså, vi havde jo... vi havde jo et band oppe i OB. Har du noget med det at gøre? Det tror jeg nok. Det var noget med noget bas, var det ikke det? Ja, jo. Altså, jeg spillede jo bas, og Bælum, han spillede trommer, tror jeg. Og jeg tror, Andersen på guitar, og Stefan Schmidt på sang. Det er ret sjovt at tænke på. Jeg ikke med at tænke på. Jeg tror også, han griner, når han ser mig. Jeg er træner. Jeg griner endnu mere ham. Han kommer og går, nej, jeg kunne godt se, han var jo simpelthen så snusfornuftig, mand. Så jeg kommer ikke bag på nogen, han er blevet en direktør, men altså... Det er altid skægt, det man har været sammen med tidligt i livet, ikke? Man synes altid, det er så, ui, det er, ej, hvordan i alverden er du blevet statsminister lige pludselig. Mm. Altså, det er sådan den klassiske kommentar, der kommer fra folk, man har mødt i sine 20'er, mens man var 20 år gammel. Mm. Jeg har godt nok aldrig troet, du skulle blive cheftræner. Det er jo sammen, når man bedsteforældrene kommer hjem og ser dem efter 2 år. Nej, hvor er du blevet stor, ikke? Det kan slet ikke forestille mig, at du skulle kunne overhovedet stå oprejst, når du var blevet 30, vel? Og det er sådan en klassisk, helt klassisk take på tingene, ikke? Mm. Det kommer an på, når man har mødt folk i sit liv, ikke? Når man har været sammen med dem. Det er jo det, der... Ja, det er skægt. Der er mange folk i fodbold nu, som man har enten spillet sammen med, eller har haft noget med at gøre tidligere. Det er meget sjovt at se. Men næsten alle sammen vil jeg stadigvæk sige, at man har nemt kunne pege ud, at de vil blive i fodboldverdenen. Mm. Dem, der har det, der skal til. Altså, det er ikke nogen, det er ikke nogen overraskelse for mig, at Christian Bach er træner i Midtjylland. Så han var lidt yngre end mig, men han havde den der ledergen der også på en... Så det er man ikke i tvivl om, de typer, der er. Der egentlig nogen af dem, som... altså, er I gode til at bruge hinanden? Det er sikkert også forskelligt, men er du god til at bruge? Nej. Fordi man... altså, der kommer altid den der søndag der, hvor man synes, de er verdens største idioter, ikke? Altså, enten det er den ene eller den anden, når man spiller mod dem, ikke? Så... Altså... Så det, man bruger, men så når man endelig mødes og snakker, så finder man ud af, at man så tænker man, ej, det burde man gøre noget mere. Men man er så fokuseret på sin egen ting, at det er jeg i hvert fald, at man er næsten nødt til at bilde sig ind, at alle de andre, de er nogle kæmpe fjolser, for at kunne blive sat ordentligt op til at slå dem, ikke? Så det er for mig, jeg har lidt svært på det der kollegiale show der. Jeg kan ikke se for mig, at jeg kunne finde, altså Kasper Hjulmand, han inviterede også mig på et glas vin efter en kamp, ikke, hvor vi spillede om livet op i... og det kunne jeg da godt drikke glas vin med ham, men altså, det var kun fordi, vi vandt. Altså hvis vi havde tabt, så tror jeg sgu ikke, jeg havde dukket op. Men der, sådan er det jo. Det er der nogen, der godt kan. Altså, det er jo klasse af Kasper, at han kunne gøre det, ikke? Men det, derfor siger jeg bare, at der er forskel. Det vil jeg have svært ved. Det er sgu meget interessant. Altså, det er jo sådan lidt krigerinstinkt, er det ikke det? Altså, det er jo mærkeligt at hygge sig med en, man er blevet besejret af. Det. Altså, det har jeg. Jeg tror, at vi kommer alle sammen til kampen med vores egen, kan man sige, billede af, hvad det er, vi gør. Mm. Altså, nogen er meget optaget af spillet, og andre kommer jo også bare for at vinde, ikke? Mm. Ja, hvis man så kunne kombinere det, så er det fansene. Også fans bliver glade, fordi så er der også noget fedt at kigge på. Nå ja, da, men okay. Altså, hele den der tanke der om, hvordan fodbold skal spilles, det er jo for mig så er det jo sjovt, altså. Mm. Fordi hvad er en god fodboldkamp? Der er vi alle sammen, og det er jo derfor, det er derfor alle er interesseret i fodbold, fordi alle har jo deres eget take på det, ikke? Mm. Og hvem spiller god fodbold? Altså, jeg hader sgu Brøndby, men jeg er nødt til at sige, at der er ikke blevet spillet så god fodbold som under Zorniger. Altså, det er ikke lade sig gøre at spille bedre fodbold. Mm. Altså, det var fuldstændig
voldsomt angreb på den danske liga, som kom fra Brøndby med Sorninger. Altså, det er det bedste fodbold. For mig er det det bedste fodbold, der er spillet i Danmark. Ja, det var nærmest en kæverassel, han kom med. Var det ikke det? Altså, der blev sådan nærmest rusket op i måden at spille fodbold på. Ja, det var så ekstremt. Altså, jeg har ikke set nogen transformere fodboldholdet på den måde før. Og det vil jeg altid respektere ham for. Noget, du lærer ham at kende? Ja, jeg havde mange gode samtaler med ham. Og kunne du egentlig se lidt af dig selv i ham? Nej. Det kunne du ikke? Nej. Ikke andet i forhold til, at man den der evne til at få det maksimalt ud af sit hold og sådan noget. Det synes jeg, han formåede at gøre, men han var jeg siger bare, det når vi snakker om, hvordan, for mig var det det bedste fodbold. Fordi det var lige del af det hele. Hvorfor havde du øvet Brøndby? Jamen, det går langt tilbage. Altså helt til FCK-dagen, eller hvad? Jamen, jeg spillede i Lyngby. Jeg spillede i OB, og jeg spillede i FC København, og jeg spillede i OB. Så alle de steder, jeg har været, og nu er jeg træner for AGF, så alle de steder, jeg har været, der har Brøndby været. Plus, at da jeg var i FCK dengang, der var det altså ikke, der var det altså ikke Brøndby, der var dårligst. De var så gode på det tidspunkt der med Ebbe Sand og Per Nielsen, og hvad fanden de hed. Altså, det var helt umuligt, og vi var ikke gode nok på det tidspunkt i FC København. Vi havde rigtigt, vi var for dårlige. Og Brøndby var på for højt niveau. Så jeg har altid gerne vil vinde over Brøndby, sådan det. Mere er der ikke det. Kan det ikke passe, da du spillede i FCK? Der boede du på et tidspunkt på Falconer Allé. Jeg boede på Brokontor. Ja. Jeg boede på Nylandsvej. Og Nylandsvej, nå. Ja. Ikke ret langt fra Peter fra Brygman. Vi mødtes tit. Nå, okay. Jamen, du mødte også mig en gang imellem, nemlig. Det var lidt sjovt, fordi jeg var jeg ved ikke om det var Flemming Østergaard, du havde sådan en lille cabriolet. Ja. Er ikke rigtig? Z3 eller sådan noget? Ja, præcis. Ja. Der var jeg nemlig strisser. Oh nej. På Frederiksberg, på Hovedsvej. Jamen, jeg har aldrig skrevet dig eller givet dig en bøde, men jeg kan bare huske, at du var... Jeg vil faktisk gerne ud nu. Vi snakker. Kan jeg komme ud? Nej, men vi snakker tit om, at du var pisse irriterende og charmerende på samme tid. Jeg ved ikke, om der var nogen, der gav dig nogle bøder en gang imellem, men jeg ved, at du slap vist af sted med mere, end du skulle, tror jeg nok, dengang. Kan det ikke passe? Nå, det var fordi, at jeg... Det var jo lidt... Det er jo lige sådan på grænsen, men altså, jeg havde jo ikke noget kørekort det første halvår, jeg kørte den bil der. Og du var vist den eneste, der havde sådan en bil, tror jeg nok. Ja, jeg var den eneste, der havde bil. Der var ikke så mange, der kom kørende med og høj rapmusik, og så... det var... Ja. Sådan var det. Det var de vilde år. Det var de vilde år. Mm. Jeg havde en... jeg havde sådan faciliteret sådan et ledernetværk i går, ikke? Og så sagde jeg, at jeg skulle blandt andet ud og køre en tur med dig i dag. Og så spurgte jeg faktisk ud i rummen. Der var sådan en, jeg ved ikke, 10-12 stykker eller sådan noget. Så siger jeg så, hvad... jeg skal ud og køre med David Nielsen i morgen. Er der et eller andet, som brænder på tungen af, jeg skal spørge ham om? Og så var der faktisk en, der sagde... Det var den eneste, der sagde noget. Han sagde... Kan du ikke spørge, om han stadigvæk er vred? Om han stadigvæk er vred? Ja. Jeg tror, han har læst din bog. Jeg tror altså aldrig, jeg har været vred i længere tid ad gangen. Jeg kan godt lide, at det er ikke fordi, jeg ikke kan lide at være vred. Vred er noget, jeg bruger også til at motivere mig selv, men jeg er ikke vred overhovedet. Jeg er langt fra vred. Altså bare sådan generelt bred. Jamen, jeg bad ham ikke om at uddybe det, for der var som sagt 12 andre i rummet, så jeg sagde, jo, det kan jeg da godt. Nej, jeg er ikke bred.
Jeg tænkte, det kunne være, at du vidste, hvad han mente, mere end jeg vidste. Nej. Altså, jeg spillede jo, jeg var bred, da jeg spillede fodbold, jo. Så det kan godt være, det kan godt være, det handler om. Ja, der var, det var meget aggressivt. Vi kører altså lige forbi vores træningsanlæg. Ja. Det er vi nødt til. Det er vi da. Så hvad skal jeg så? Ned, så skal du bare lige ned og derhen. Ja. Det er Fredens Vang, ikke? Jo. Ja. Har du den der, synes du har den der dynamik i truppen nu, som vi snakker om før, det der med at få samlet et hold, der klikker på tandhjulene? Ja. Er I ved at være der? Ja, det er vi. Og det er også altså, en af grundene til, at vi er heller ikke så nervøse for at så hente nogle personligheder ind, som måske ikke lige sådan umiddelbart ser ud til at passe godt ind i harmonien måske, vi skal op til højre. Mm. Men der var rigtig højt til loftet i vores omklædningsrum med spillerne. De kan godt altså vi spiller en intern træningskamp den anden dag foran med en dommer udefra og sådan noget, så skal de jo skille sig, og så de er decideret ved at gå amok på hinanden. Og så snart kampen er færdig, så og vi kommer tilbage og ind i omklædningsrummet, så sidder de jo ved at døgrine over hvor åndssvagt de selv opfører sig. Og det er jo egentlig meget sundt. Jeg kan godt lide det. Så vi prøver at holde lidt her, så kan vi lige kigge ind her. Men er det sådan et bevidst forsøg for dig, for din side, på at få noget temperament ind i truppen? Ja, altså det er det. Ja. Altså, vi kan godt lide, at vi spiller de der kampe der, og så bede dem om at gå til stål. Ja. Det synes jeg er fedt. Det kan jeg godt lide. Men det kræver jo så også, at du lige har et øje for bagefter, og sørge for, at gløderne bliver slukket, inden man går hjem. Ja, jo, det skal man selvfølgelig lige. Er det derinde, I løber rundt? Det er der, vi træner. Ja. Og hvad så, er der en kunstbane lige der, eller hvad? Der er sådan en goal station, og så er der en kunstgræsbane der, og kunstgræsbane bag, så ligger der to hele baner her. Det er dem, vi træner på. Okay. Er det fint forhold? Det er... Jeg ved ikke, om nogen, der har bedre forhold i Danmark. Nej. Nej, det er det sgu ikke. Det er det ikke? Ikke. Ja. Jamen, så er der ikke noget at klage over der. Nej. Det er der i hvert fald ikke. Hvor mange timer bruger du det ind af motoren? Det er faktisk ikke... Det er ikke så galt, som det kunne være, fordi at jeg... Jeg kan godt lide også at komme hjem og sidde og lave noget. Så jeg bruger lidt tid hjemme, før jeg møder ind, så møder jeg ind. Så er jeg sammen med de andre. Og så... Men jo, selvfølgelig går der timer. Mm. Men jeg sidder ikke til klokken 10 om aftenen, for at sige det sådan. Mm. Er det ikke noget med, at du har en søn, der spiller et eller andet sted i verden? Jo, han spiller nede i Portugal i... Guimarães, og han spillede i Leipzig, og nu har han taget til Portugal. Nå. Har du tid til at følge ham? Jeg er på Instagram. Okay. Jeg tror, jeg har set... Sidste år så jeg kun to kampe. Og det er jo noget lort. Altså, det er jo der... For mig så er det jo... Det er ikke så sjovt. Man ville jo gerne kunne være der og følge ham og sådan noget, men... Han har en fin forståelse for det, og han er heller ikke afhængig af, at hans far står der hele tiden, så det er jo meget godt. Men det er godt, at det er nok det eneste, hvor jeg føler, at det er en hård pris at betale for, at man ikke kan følge en søn, som også er i gang med en fodboldkarriere. Mm. Hvor gammel er han? 19. Okay. Men hvordan er det? Det er noget norsk-agtigt der. Altså, har du været norsk gift egentlig? Nej, det tror jeg sgu ikke. Nå? Jamen, han det ikke... håber jeg ikke i hvert fald. Nej, han skiftede, fordi at vi flyttede til Norge, og han voksede op der. Vi flyttede op, da han var 8. Så da han begyndte at blive udtaget til de her landshold her, så gad jeg jo ikke at ringe hjem til DBU og så spørge om, nu skal jeg altså tage min søn med på landsholdet. Så der lod vi ham gå og se, om han kunne blive god, og så... Hvis ikke han var blevet dygtig til at spille fodbold, så havde det ikke været noget problem. Han er...
at han havde haft norsk pas, men nu fik han så norsk pas, fordi han skulle få lov at spille på de norske ungdomslandshold og konkurrere med dem, hvor han havde blevet udtaget og gjort sig fortjent til det. Og så er det klart, at det bliver problematisk, når han så når og hvis han nu skulle blive så dygtig, at han pludselig bliver aktuel for at få et A-landshold eller et eller andet, så har vi balladen jo. Men har han så ikke to pas? Det kan man ikke. Kunne man ikke have dengang. Det er lige blevet om nu. Nå. Leipzig, det er det Red Bull Holland, ikke? Jo. Ja. Hvor skal vi hen? Skal vi rundt? Ja. Så er vi snart tilbage, hvor vi startede. Skal den her vej rundt? Nå. Og så op der? Nej, op ad den næste. Nå. Det vil også. Men du har da jo lige fået en spiller op fra Bælum, har du ikke det? Jo. Ja? Og han landede på holdet? Han er landet på holdet, og vi er glade for. Nå. Han er en dygtig spiller. Du var en af dem, der skulle passe ind i tandhjulet? Ja, det var det. Hvad er egentlig, hvornår I starter mod Vejle? Er det rigtigt, husker mig? Vi starter mod Vejle, ja. Så skal vi en tur til Slovenien, mest sandsynligt, som det ser ud nu i Europa. Så skal vi spille mod Randers. Okay, så der er lige en udenlandstur imellem de to første? Ja. Hvad har du af ambitioner, når det handler om det europæiske i år? Jamen altså, vi skal jo være og vinde hver så langt. Altså, vi skal jo bare blive ved med at spille kampe og vinde de kampe, vi kan. Ja. Altså, indtil vi ikke vinder ikke mere. Det handler om at... Vi skal være dygtige nu, hvor vi nu gik overlevet første runde, og nu har vi så en udebanekamp, ikke? Så det handler om at ramme det rigtigt i de uger, hvor du spiller europæisk, i forhold til, hvem skal spille, og hvor meget skal vi spille, og være skarp på rejsen, og alle de der ting, når vi skal rejse ud. Og så bare præstere. Men det må de da synes er en vildt fed cherry on the cake, eller hvad man siger. Er det ikke det? I forhold til spillerne? Ja. Jo. Det er vildt fedt for dem. Det er rigtig fedt. Kører ned til højre her. Hvad med dig selv? Jeg synes også, det er fedt. Jeg synes, det er fedt at spille Europa. Mm. Er der en anden puls, eller er det bare et andet setup, eller hvad er det, der... Ja, men du spiller jo, altså du møder jo, det gælder om at komme til at møde nogle hold, der er så gode, at du kan slå nogle rigtig gode nogen, som og få lov at spille med nogen, der er så gode, at du lærer noget også. Men det handler om at komme så langt som muligt. Det er klart, alle drømmer om at komme i et gruppespil. Altså, det er bare en svær vej, vi skal gå, hvis vi skal i et gruppespil. I og med, at vi ikke er seedet på nogen måde. Så hvis I vinder på udebanen der, Det er kun én kamp nu, det er ikke retur, vel? Det er kun én kamp. Ja. Så har vi en kamp mod PSV Eindhoven på hjemmebane, hvis vi vinder den her. Så det er noget fedt at se frem imod. Ja. Og er det en af dem der uden tilskuere? Ja, alle sammen er uden tilskuere. Ja. Der er ikke, det er kun Superliga-kampene, der får lov at komme tilskuere til. Nå. Hvordan er det egentlig? Altså sådan rent, total oplevelsesmæssigt, for, både som træner og som spiller og sådan noget. Altså, er det ligesom at gå til koncert med Verdi Ørne, eller? Ja, det er ligesom at være på vej til koncert, og så når du så på vej ind til koncerten, så bliver du døv. Så bliver bandmedlemmen syg. Så bliver du døv. Det er forfærdeligt. Er det? Jeg kan ikke være den værre, der siger, at det er at spille uden tilskuer, det er fuldstændig sindssygt åndssvagt. Ja. Og det er ikke noget at gøre med, at grunden til, at vi ikke har tilskuer, synes, det er åndssvagt. Det er ikke det, jeg siger. Jeg siger bare, at spille fodbold uden tilskuer, det er ikke så godt. Hvad vil du gerne være i nu? Vi skal herind. Nej, jeg tænker bare, at vi lige kunne holde det. Vi vil være lidt foran stadion. Ja. Martin Jørgensen. Hvem er de to andre? Det er Oro og Lars Lundqvist. Nå.
Hvordan kan det egentlig være, David, da jeg lige sidder og bladret? Jeg har jo af gode grunde ikke, det kan du næsten godt høre, googlet dig, fordi så bliver en samtale lige pludselig uinteressant, fordi så ved man alt på forhånd alligevel. Men jeg studsede bare over, jeg løb lige igennem. Du har delt ned med spillet i mange klubber. Ja. Hvordan var det, hvad er der nogen, når du sådan kigger tilbage i dag, er der nogen grund til det? Eller var der nogen grund til det? Ja, der var bestemt nogen grund til. Jeg havde et stillstand. Mm. Så det var sådan noget at gøre med som på position som angriber, så ofte så er du enten så er du hot, eller så er du ikke hot, eller også så er du på vej efter til at blive hot, eller blive varm og score mål og sådan noget. Så det, men det er også noget at gøre med, at jeg som person er ekstrem eventyrlysten og var meget utålmodig. Hvad? Ja, og alt jeg havde lyst til at, havde lyst til at bryde op med ting. Og Så det er der bestemt en grund til. Det kommer mig ekstremt til gavn nu, når jeg er blevet fodboldtræner. At jeg har haft så mange forskellige trænere, været i så mange forskellige klubber og omklædningsrum og situationer. Hvem har egentlig været de bedste trænere? Nu er der jo nogen at vælge imellem. Ja, jeg har haft mange dygtige trænere, men altså det var en øjenåbner at få Roy Hodgson, som på det tidspunkt kom til FC København, som også efterfølgende har vist sig at være en top manager. Og sidenhen træner både Liverpool og det engelske landshold, og stadigvæk træner nu i en alder, jeg tror han er 3-4-70 snart. Ja. Crystal Palace. Hvad kan han? Jamen han var bare ekstremt dygtig til at han havde klasse i alt det, han gjorde, altså. Om det var både hans måde at arbejde taktisk på var ekstremt vildt for os på det tidspunkt. Meget positionelt, meget defensivt, meget flyttende rundt. Men den der klasse, det er vigtigt. Det der med, at det er personen og personligheden, der afgør, hvor dygtig du bliver som træner. Det er ikke, hvad du kan og hvad du siger. Mm. Altså, det er, hvor dygtig, hvad kan din personlighed bære? Altså, hvor meget succes kan din personlighed? Hvor meget kan du tåle af succes? Mm. Hvor meget kan du tåle af fiasko? Men plukker du sådan lidt, har du sådan plukket lidt fra de forskellige, og så på et eller andet tidspunkt, så står man jo selvfølgelig med sig selv og den, man er, og det, man bringer ind i puljen, men altså jeg tænker bare, hvis det havde været mig, jeg tror da, jeg ville have haft lidt bæveren i knæene, når jeg trådte ind på for første gang, og så skulle have en trup til at gå i samme retning og alt det der. Altså, der er jo noget, en masse lederskab i det. Ja, men det tror jeg bare, man skal springe ud i. Mm. Altså, det skal man jo finde en eller anden måde at komme ud af, og komme over og finde ud af, om man kan det eller ikke kan det. Mm. Det er jo det handler om. Mm. Men har du sådan, som hvis man forestiller sig, at der af en eller anden grund, så var der ikke nogen, der synes, du skulle være træner længere, eller der var ikke et bud eller sådan noget. Altså, er det sådan nærmest din respirator? Altså er det så indgroet en del af dig og den du er, at det skal have med fodbold at gøre, så du kan næsten ikke, du kan ikke forestille dig at leve uden. Ja, jeg tror ikke jeg kommer til at leve uden. Altså for mig så er det på sådan et niveau, så jeg behøver ikke at hvis ikke jeg der er nogen der synes jeg er god nok til det, så må jeg træne til at træholde det eller et eller andet. Mm. Det er jo ikke så meget det. Men det er mere det der med at ligesom den der del af det, som at vi alle sammen mødes, og så har vi fokus på én ting. Altså, i den her verden her, man kan mødes, og så har du en gruppe af mænd, der skal motiveres til at gå ud og gøre et eller andet. Det kan jeg godt lide. Mm. Jeg synes, det er fascinerende det der med, at der er jo som regel er dobbelt op på hver position, og så skal man alligevel få motiveret den halvdel, der ikke kommer på holdet, til at støtte op om det andet, samtidig med, at man konkurrerer imellem kampene og sådan noget. Altså, den del har altid fascineret mig lidt, og jeg har ikke skidt forstand på fodbold, men det der mandskabspleje, der ligger
i den opgave. Ja, og det er jo der, hvor du er, der skal du kunne, der kan du jo gøre det. Du kan godt være autoritær og så bare sige, sådan er det, sådan er det, sådan gør vi. Men du er nødt til at forstå, at der er sådan nogen, der det svarer sig at sige, I skal alle sammen elske mig. Men når vi så virkelig gælder, så skal jeg kun bruge lige jer, der står herovre. Mm. Det er jo det, der er specielt, ikke? Ja. Nu har du kørt til Assensgade. Det er fordi, du gerne vil tæt på noget Fyn, eller hvad tænker du? Det vil ikke gøre noget. Er det, du kører efter? Ja. Det var sådan, det var jo et eller andet. Odensegade, ja. Ja. Kan du finde Albanegade. Kan du finde Forborggade, så skal du ikke køre noget. Det er der herfra. Jeg aner ikke, hvor vi er henne, men jeg regner med, at du fortæller mig det, hvis det går, hvis jeg stikker helt af. Vi er i Assensgade. Ja. Hvad med Aarhus som by? Altså, er det bare en fed by at være en del af? Det er helt fantastisk. Det er topby, det er. Det er børn har det, de skal bruge, og hvis mig og min kone vil ud og spise, eller vi vil gå en tur, eller vi vil til noget vand, eller vi vil til, der er det helt, og det er tæt på. Der for eksempel. Der. Men jeg tror, ja. Hvad er det derovre? Den store bygning der? Skole. Altså en folkeskole, eller hvad? Ja. Det er lidt større her i Aarhus end de andre steder. Du har været i Aalborg, ikke? Og du har været, så det var lidt. Ja. Du kan godt se, ikke? Det var noget andet. Det er noget andet, det her. Når du kom til storbyen. Det får jeg fra Viljo. Ja. Ej, jeg har altså lige kørt rundt med en god ven inde i København, trods alt. Ja. Men de har ikke så flot skoler derovre i København. Nej, det har jeg ikke set i hvert fald. Vi gik også en tur rundt om din gamle hjemmebane. Så, jo, han vil holde. Ja. Det er ikke den, dine unge går? De går der. De går der? Ja. Nå. Bruger I byen? Ja da, selvfølgelig gør vi det. Mm. Det er jo fordi, at hvis jeg sidder i en podcast og siger, at jeg tit er ude og går tur med min kone og sådan noget, så kigger hun nok lidt åndssvagt på mig. Når jeg skal, hvis hun skulle være så uheldig at høre den her podcast her. Hvad hun ringer til Peter Brygman og siger, hun gerne vil have det klippet ud. Ja, hun ringer og siger, at jeg sidder og lyver. Så nu kører, det kan du ikke. Nu kan du godt se, nu har vi den her, har vi den kirke her, som vi kan se lige bagved her. Ja. Og så kan du se hele vejen til stadion nu. Er det Sears? Det er stadion og læge. Det er det helligste sted i fodbold Danmark. Altså fordi du har kirken? Fra kirken og ned af stadion og læge i Aarhus. Altså bliver det ikke større. Altså det er, kan du ikke godt se det? Jo, det kan jeg godt se. Og det er rimelig hæftigt. Er det her så når der er hjemmekamp, så er det når vi spiller først hjemmekamp eller den kamp de vælger, så går alle vores fans hele vejen op ad den der. Ja. Det er altså noget andet end at tramme rundt omkring Brøndby stadion eller et eller andet. Ja, det bliver jeg nødt til at give dig ret i, selvom jeg ikke er meget for det. Ja, det kan du godt se, ikke? Ja, det kan jeg godt se. Hvor meget tid bruger du egentlig på at pleje fansene? Og pleje fansene? Jamen så har de ikke... Vil de gerne have en bid en gang imellem, eller lidt... Det gør jeg jo ved at træne vores hold så godt som muligt. Mm. Så det hjælper ikke noget, at jeg er sindssygt god til at pleje fansene, hvis jeg ikke kan få spillerne til at ramme hinanden inde på banen. Så det er jo... vores fans er jo vigtige, og det er... Jeg synes altid, det er fedt, at der er fans, og specielt her. Jeg kan godt lide vores fans. Men du havde da også dedikeret fans på lægterne i Lyngby?
Har du det? Jo, men jeg har altid løbet ud og hilse på fansen, uanset hvor jeg har været træner henne. Mm. Så har jeg altid løbet ud og hilse på fansen først. Det kommer til at gøre altid, uanset hvor jeg er. Mm. Om det ender i Nørre Lyndelse. Der står også de der to ældre her om på langse. Det kan være, det bliver mig den ene om. du kan dit Fyn, det kan jeg høre. Nørre Lyndelse. Helt, jeg er meget, ja. Min familie er fra Fyn. Nå. No. Jeg tror du var Skarvebo. Det er jeg også. Mm. Men vi har meget familie. Okay. Min mor var født på i Odense. Nå. Er jeg på rette spor, hvis jeg skal på... Ja, det må jeg være jo, fordi der gik jo parallelt herhen. Er vi ikke enige om det? Jo, men hvor... Ja. Stadion? Ja, det er der, vi er lige om det. Ja. Det er fordi Niklas og Peter, de skal nå en færge hjem, jo. Jamen, de har altid et eller andet, de skal nå, Niklas og Peter. Ja. Hey. Ja, det er rigtigt. Så kører du ind til venstre, der ind igennem skoven, og så er den... Ja. Uden, ikke fordi jeg behøver at sidde og roste for meget, men jeg er imponeret over, hvor lidt den her bil, den larmer. Jamen det er det eneste, du kan høre, det er dækkende. Er det ikke rigtigt? Ja, det er jo helt godnat. Ja. Og så er det det bedste gode, det får du altså lige nu, fordi nu prøver jeg lige en gang at trykke lidt. Så skal du bare, altså, det er jo en bil på 2,5 ton. Det er løgn, det her. Nej, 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 nej. Er det ikke vildt? Fors. Ah! Det kan man godt blive overhængig af. Nej, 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 nej. Hold da op. Hvad kører du selv i? Audi Q3. Det er vildt jo. Mm. Det er også fordi, der er jo ikke noget, der er ikke nogen gear. Det er jo bare én drivlin, ikke? Jamen, hvorfor er der ikke gear? Det er fordi, det er el. Hvorfor skal der ikke være gear, når det er el? Det må du ikke spørge mig om. Jamen, det er bare sådan en regel, de har, eller hvad? Jamen, det er simpelthen, fordi det kan man jo slippe for, og så er køreoplevelsen jo så bare en anden. Det må man sige. Åh, det er for langt. Ja. Du skulle have kørt alligevel, du fik jo tilbud. Ja. Det var faktisk en rigtig hyggelig tur, der. Ja, var ikke det? Jo, det var det. Det synes jeg også. Det var... Det var rigtig godt. Det vil jeg godt... Giver du fuldstændig ret i. Tak for en god snak. Det var rigtig godt.